Hvem er det, I skal ud se nu her? Dronningen! Hvem? Dronningen! Nå, okay. Hvordan ser hun ud da? Hun er gammel. Er hun gammel? Nå. Men hvad har hun? Har hun noget på hovedet eller sådan noget? Jeg tror, hun kommer forbi i en bil i dag, så I skal vinke rigtig godt, så kan det være, at hun vinker igen. Yeah.